Jamen, det ville måske hjælpe lidt på humøret, hvis jeg nu fortsatte med Nisse-teateret. Ja, I husker jo sikkert alle sammen. Nisse! Åh, oh, du er en skatlunde. Hvad skal vi have? Ja, hvad er det? Er det noget, der kan blive bragt ud? Ha? Jeg må ikke sige, er det koldt eller varmt? Sig det nu, Lunde! Det er risengrød. Nej! Nej, jeg er brændt. Og det er vort. Nej, tak. Det skal da klart lige. Det ser... Det er risengrød, dunker næsen rød, og kanel bliver strød, det gør skorpen sprød. Grød skal være blød og ikke tør, det er risengrød. Der gør ganen blød, og kanel bliver strød, det gør krøden sød. Men set ikke ske end ikke den før. En risengrøden, den har fået en smørklat smør. Hvad er det, der gør, at Lunde, Lunde og Lund er sted? Hvad er det, der gør, at selv herr Mortensen går med? Hvorfor gør gemyse og pil alt det, de kan? Hvorfor skipper skibet for at blive på land? Det er risengrøden. Der gør ganen blød. Og kanel bliver strød, det gør skorpen sprød. Grød skal være blød og ikke tør, det er risengrød. Der gør næsen rød. Og kanel bliver strød, det gør skrøden sød. Men sæt ikke skeen i den før. En risengrød, den har fået et smørklat smør. Oh, I don't like this.